Nej. Ud på banen. Fryser du? Nej. Du er sikker på? Kom nu, SK, ind af. Kom nu, Noah. Hvor godt. Ej. Ud til Tobias. Sådan. Så kører du, Tobias. Skyd. Nej, igen. Nej. Stærkt, Anton. Alexander. Det er rigtigt. Sådan der. SK er hvid og blå, den kan ingen slå. Kom så, drenge. Ui. Kom så. Den kan ingen slå. SK er hvid og blå, den kan ingen slå. Sådan, ja. Kom så, kæmpe. Slå til den, Noah. Så gå ud i ham, Victor. Gå ud til ham. Ja, det er godt. Fang ham der. Nå. Ja, det er svært at løbe hver sin vej. Jeg vidste, de får den også. Ja, det er rigtigt. Alexander. Der kom. Kom igen. Kom. På næste måde. Kom så. Det er godt, Noah. Godt, Anton. Ned og der. Kom op, Noah. Spil, Jakob. Sådan, ja. Godt. Det er godt. Det er godt. Kom så. Kom så, Ej. Kom så. Skyd. Skyd. For ulen. Kom så, Tobias. Ja, kom så, Tobias. Skyd. Ej. Det er godt, drenge. Det er godt kæmpet. Ud og hjælpe, Mohammed. Prøv lige at spørge Jeanette, om du finder frugt. Ja, selvfølgelig. Vil du have banan eller æble eller pære? Æble. Jeg har sådan en kiks, hvis du vil have. Det vil du gerne. Yes. Skal vi se. Der røg lige en ud, så får du lige den der også. Du må gerne tage en mere, hvis du vil. Så finder jeg lige noget æble til dig også. Det er godt, Noah. Kom nu, gå i dem. Mohammed, se Tobias. Kom så, drenge. Ej, godt. Jakob og Thomas, ud i siderne. Tobias, derovre. Ja. Hvordan gik det med Jakob sidste år? Ja, det spiller ikke noget på. Jeg tror, det var godt, Tobias. De gør det jo ikke. Bare bliv ved. Du er det, Jesper. Jeg ser bare, om du tager det sjovt. Tilbage til Anton. Nu, Kaster. Mohammed! Ej, jeg tager Mohammed. Anton. Yes. Kom igen, Anton. Skidt med det. Var det Mohammed? Godt, Mohammed! Bare til debut. Så kører du, Mohammed. Tobias, løb med op og hjælpe.
godt have en straffer, hvis det var. Altså, fordi jeg kigger jo ikke på hende. Det er jo da ikke blevet brokket imod.